Vi i dag tager ud i Herning Ishockeyhal for at besøge Erik Valentin, som er Blue Fox supporter. Lad os gå ind og prøve at se, hvad han laver. Det har vi jo musik. Det her, det er så min DVD-film. Ja, jeg har egentlig ikke noget fjernsyn, så den bruger jeg ikke. Ja, det her, det er jo så Marie. Den har en sjov historie, men det behøver vi ikke komme nærmere ind på. Den sædvanlige menu for til kampe, det er 5 store som er i gutteren. Hvad så når du skal spise? Hvad får du så? Jamen så tager jeg gerne så en pølsemix der, eller så tager jeg selvfølgelig lige en cola til. Den har så også problemer med, at vi skal faktisk vandre nu, men jeg tager sgu en cola i dag. Hvad har vi her? Slåsis. Glasajs. Te. Kande. Paf. Jeg skal bare have noget, doktor. Fandt bare have noget, doktor. Hallo. Hallo. Hun passer altid sit job. Hun er der fremme andre, der skal bruge hende. Jamen det er fordi jeg er stamkunde, så plejer hun at komme, når jeg kalder på hende. Men det gør hun så meget ikke lige i dag. Hun må have fri hende. Pølsegæld. Det er der, jeg får min mage fra. Det har hun puttet af brød ind. Det er pisse smart. Så når hun tager brød ind, går den lige 5 minutter. Så kommer du i, så de er pisse gode, de brød der. Det er helt ristet, som det skal være. Så er der bakker. Jamen, det er stedet, hvor jeg sælger pukke til kampene herude. Ja, det havde du arbejdet til hver dag. Ja, til de kampe, der er herude, der står jeg så sælger en pukke. Det er Henrik! Lottokick, okay. Ej, det er Henrik, den gamle kollega, du. Han plejer at købe, så jeg ser ud til, at han ikke giver det. Henrik! Er det her så dit fritidsjob? Ej, nej, for satan, jeg har ikke noget job, så jeg går bare og hjælper lidt til herude, hvor man kan. Så skal jeg hjælpe, hvor man kan, ikke også? Ej, sandt for dårligt det der. Kom nu! Ej, sandt! Ej! Det har været spændende. I kunne følge mig. Erik, nu er vi ved at have været rundt og se, hvad din dag forløber med. Ja, det går ikke. Er der noget, du vil tilføje? Nej, jeg har egentlig ikke så meget at tilføje. Det har været utroligt hyggeligt at følge også supporter sådan en enkelt dag. Og se, hvad vi går og laver til hverdag. Så det er det. Tak fordi vi måtte komme og kigge, hvad din dag forløber med. Nå, jeg skal svare på det der. Jamen det er bare super, at jeg kom herud og kigge. Så det gør jeg bare en anden gang. Så det er godt. Det er godt nok.